Hej. Hej. Jeg hedder Pernille. Jeg hedder Intia. Og jeg hedder Cecilie. Og jeg er 7 år. Og jeg er 5 år. Ja. Vi vil gerne vise jer, hvordan vi kommer ind i yogaland. Ja. Allerførst knyder vi håndflader mod hinanden. Sæt armen hen for en hjerte. Lukker øjnene. Tager vi en dyb indånding ind gennem næsen. Ud gennem munden. Og ind til at begynde. Og stræk armen op. Ej, det er godt. Op. Oh.